Club. Efter sigende fedeste sted i, hvad det hedder, Egypten, eller i Hurghada, hvor der skulle være helt mange folk. Og indtil videre, så tæller vi en gæst. Jesper Thomasen. Hola! Senere. Vi har Jens, som er i færd med at bestille et par drinks. Jeg har lige fået at vide, at nu at vi omregner euro til egyptiske pund, hvilket er 1 til 1 på danske til egyptiske, så 4. Og igen så 4 euro er 30 egyptiske pund. Jamen det ser ud til, at vi bliver fulde, ja. Og det må, der kommer nogle folk. Jeg tager den. Ja, det er Jesper. Med hangovers. Nu sidder vi på havnefronten i Hurghada og får en masse at spise. Det er super lækkert. Sahara næsten 4 bites. Yeah, baby. And we got it all to ourselves, man. Så fik Henrik lov til at vælge, hvad vi skulle. Så vil han gerne ud til sådan noget egyptisk aften. Vi vil se, hvad det er for noget. Velkommen til Mindestyr Sound Club i Hurghada. Som vi kan se, så er der godt gang ind og kan høre os. Fed DJ, fed musik og det hele. Og festen er først lige begyndt. Hvad siger du, Jens? Just perfect. Lad os se, så flot det er. Skål! Skål! Snaps! Ja! Slonja! Slonja! Salut! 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 Som går glip af det her. Første session er fedt. Det er rigtig fedt. Rigtig fedt. Sorry guys, but you're missing out, man. Yeah, can I have one of those? Sex, drugs and rock and roll. Okay. I aften det har været kanon. Vi har været ned til Sensation White, og vi er blevet godt stegt. Og vi er virkelig No shit. Nu vi var hjemme.
Vi skal se, om vi kan finde hvilken hotel. Hvor venten det har været en fornøjelse. Udover det sædvanlige. Er du forelsket, Thomasen? Ja, dejligt. Der er en lille hundevaps. Hvad skal vi nu? Vi skal gå go-kart. Okay. Det er vores taxichauffør. Jo. Jeg skal give ham så meget baghjul, det er helt sikkert. Oh yeah. Så skal der rigtigt. Yeah! Vi står så midt of nowhere, vi er lige ude og køre det her. Hvad så? Og vi finder ikke lige rigtigt, hvad den fandt for en taxa. Så, men... Jamen, jeg tror sgu, kommer der. Det kommer sgu taxa der. Nå, for satan. Sådan der, mand. Yes, det var sgu da perfekt. Taxi, Johan! Tak. Nej, han her kan jeg sgu ikke lide, altså. Nej, how much? How much? Hotel? Ja, how much? 50 pound. No. Den taxichauffør er syg i skallen. Han gider sgu ikke køre med. Yahoo! Hej! Nej. Oh shit. Det der rent faktisk skete, da Thomasen han har stillet en taxa. Vi ved ikke, hvor taxichaufføren er henne, og vi er lidt beklemt. Vi er lige på at snakke med ham. Thomasen? Men taxi, okay? Nej, jeg tør ikke køre med dig. Come on, man. Okay, see you, man. Peace. Hvor er I henne? Vi er på Calypso, djævelens diskotek, som vi kan se på logoet heroppe. Ja, det er bare godt, ja. Har du fundet logoet? Har du fundet logoet? Calypso. Djævelens diskotek. Er du klar? Jeg er klar. Jeg er fuldstændig klar. Rock and roll. Ha ha ha!